Ja, vi vil redegøre for cosinus, sinus og tangens. Og vi har vores enhedscirkel her, som har radius 1, og der har vi så tegnet vores trekant her, hvor vi har vinklen V. Og for at finde cosinus til vinklen V, så det man gør, det er, at man får retningspunktet P her, fordi at cosinus og sinus er koordinater til retningspunktet P, så går vi ned på vores x-akse her, og det er så vores cosinus til vinkel V. Og når vi så går ud fra retningspunktet P ud til y-aksen, så har vi sinus til vinklen V. Og tangens til vinklen V, den er i punktet 1,0 i enhedscirklen, så der går vi bare tager en streg lige ned, og der har vi vores tangens til vinklen V. Yes, vi skal bevise sinusrelationerne. Sinusrelationerne betyder således, at sinus til vinkel A delt med lille a er lig med sinus til vinkel B delt med lille b, og det samme som sinus til vinkel C delt med lille c. Vi har her en vilkårlig trekant, hvor jeg har kaldt de tre vinkler A, B og C, og de tilsvarende sider lille c, lille a og lille b. Vi trækker så en højde ned fra vinkel B, ned til linjestykket lille b. Det gør vi det trekanten op i to retvinklede trekanter. Og vi ved jo som sagt, at sinus til en vinkel er lig med modstående katete delt med hypotenusen. Det bruger vi så i begge trekanter. Her i den første trekant, så må det så være, at sinus til vinkel A er lig med h, altså den modstående katete, delt med hypotenusen, som er c. Så sinus til vinkel A er lig med h delt med c. Herovre i den anden trekant, så kan vi ligeledes til sinus til vinkel C. Det vil så hedde h, den modstående katete, delt med lille a, som er hypotenusen. Så sinus til vinkel C er lig med h delt med a. Hvis vi så vil isolere h i begge, så her i den første vil den komme til at hedde h er lig med c gange sinus til vinkel a, det vil gange c på begge sider af lighedstegnet. Og i den anden vil den så hedde h er lig med a gange sinus til vinkel c gange a på begge sider af lighedstegnet. Så vi har altså to udtryk for h. Og vi kan jo se her, at i begge trekanter, der er h altså den samme størrelse, den er altså lige lang. Så vi kan altså sætte de her to udtryk lige med hinanden. Så c gange sinus til vinkel a er lig med a gange sinus til vinkel c. Og det kan vi så skrive anderledes ved, at sinus til vinkel a delt med lille a er lig med sinus til vinkel c delt med lille c. Og der har vi altså vores udtryk for sinusrelationen. Hvis vi gerne vil have fundet vi skulle perspektivere til teoriprojektet, og det gik ud på, at vi stod nede i A-norden på punkterne D og C, og så startede vi med at måle længden fra D til C, som så er omkring 4,5 meter. Og så ud fra punkterne D og C, så kunne vi så måle vinklen op til A og B, som er henholdsvis den svævende trappe eller et punkt op ved 3 lokaler. Og så derfra så måler vi så for eksempel vinkel D til B og vinkel D til A. Og C til A og C til B. Og så kunne vi så opdele vores firkant i trekanterne, som er trekant ABC og trekant ABD og trekant ACD og trekant BCD. Og så ud fra vores kendte værdier, så kunne vi så henholdsvis bruge sinusrelationerne til at finde de resterende sider og cosinusrelationen til at finde de resterende vinkler.